Vi skulle i dag, den 23. december, der skal vi tilbage til Shanghai, fordi at, ja, i morgen er det jul, og der skal vi være på det Airbnb. Og så tænkte vi, det var nok en meget god idé lige at tage tilbage dagen før, så vi ikke skal sejle og sådan noget på juledag. Og vi har begyndt fastboat, og det tager cirka 3 timer tilbage. Men der sker så det, at der er ingen både, der går i dag i fastboat. Så vi skal med en slowboat, og det tager mellem 9 og 10 timer. Og det venter vi så på nu, at vi skal på sådan en fucking klam bådtur. Der er ingen, der kan sige, hvornår den går eller noget. De fatter ikke noget, og de er virkelig dårlige til at give informationer. Så folk står bare og venter, og hvad fuck er det der kommer der? Ej, det er jo ikke fordi vejret, det er jo fordi der er noget farligt færre. Nej. Vil du sige det på grund af vejret? Nej, de kan ikke rigtig svare på, om det er vejret. De siger, det er naturlige grunde. Så vi tænker, det har noget med vejret at gøre. Men det ligner ikke, det har noget med vejret at gøre her. Men måske vejret på Bali, hvor båden kommer fra. Hvorfor kom der lige 3 meter, der stod US Army på ham den ene hus og med et fucking maskingevær? Det synes jeg var lidt nøjere. Vejret her er jo perfekt. Ja, fordi vejret har det egentlig okay godt. Der var mange flere bølger i går. Der er noget helt galt. Og det virker som om, de ikke rigtig vil sige helt hvorfor, fordi... Så det bliver sgu da spændende. Au for helvede. Så ja. Men vi fik os en god snorkeltur i går. Ja, eller vi var jo kommet på 205 stop. Ja, det var ikke det. Det var faktisk ikke så godt. Fuck, der er ikke så meget, der går godt for os lige pt. Nej. Vi skulle til ud af vores pas. Så ville han ikke have penge. Nej. Så er det mærkeligt. Ja. Vi har det pisse varmt. Vi skal med en af de der fucking små både helt til Lombok. Når vi kommer til Lombok, så skal vi køre en time i bus til en ny havn, og så skal vi sejle. Nå, i hvert fald så sidder vi inde i den lille van lige nu, uden vores tasker. Der er ikke nogen, der ved, hvor vores tasker er, eller vi tror, det er en bil bag os, men det er bare kaos. Kaos, og vi har det bare. Især fordi der ikke står patter bag på vores tasker. Så ser vi, hvad der sker efter her. Vi er kommet på båden, og Malte skal virkelig meget tis. Og det er toilettet. Et squat-toilet. Og ingen vandhane. Vi har været så smarte at købe toiletpapir, fordi efter en 1,5 måned backpacking i Sydøstasien har vi fundet ud af, at der er oftest ikke noget toiletpapir. Sveder jeg. Jeg sveder fucker mig. Jeg har det så varmt. Lugter her lidt, eller hvad? Ah ja. Ja. Sur røv. I hvert fald så er vi kommet på båden, og vi har taget endnu en kørecykel, fordi der er jo gået så lang tid siden vi tog den sidste. Vi troede, vi skulle afsted kl. 11. Klokken den er 5:30, og det var meningen, vi skulle afsted kl. 11. Så nu sidder vi her og spiser varme nudler, selvom vi i forvejen har det freaking varmt. Og det kan ikke engang beskrives, hvor varmt man har det. Og der er folk, der sælger cola, Oreo, chip. Louise, hun bruttede lidt med prisen her. Ja, han ville sælge os 3 nudler til 25, men jeg fik bruttet prisen lidt ned. Fordi de er overpriced. Altså det er så overpriced, det de sælger her. Velbekomme. Det er den 24. i dag. Det er det. Merry Christmas. Bonus. Vi skal tjekke ind i vores villa i dag. Det bliver lidt spændende. Mega spændende. Glæder mig fucking meget. Og så kan vi slappe af i 16 dage.
uden at skulle tænke på at pakke vores tasker ned hele tiden, og være sådan, ikke pakke for meget op, fordi vi skal alligevel videre. Ja. Vores mål i dag er at prøve at finde et supermarked, så vi muligvis kan lave vores egen julemad i dag. Altså et ordentligt supermarked. Det har vi ikke set endnu. Nej, det er mest sådan noget 7-Eleven og sådan noget. Ja. Jeg har ikke noget tøj, så jo mindre jeg skal sætte nøgen i aften, så skal vi lige have vasket tøj. Og så skal vi finde noget brunch morgenmad. Det tror jeg, vi gør på sådan en Copenhagen Café, så vi kan få noget dansk mad i dag. Måske en bolle med ost. Ja, det kunne jeg fucking godt få. Vi ses senere. Så vejret er virkelig godt, og vi har lige fået afleveret vores vasketøj. Nu venter vi på en Grab, så vi kan komme til villaen. Det er 30 grader. Wow, hvor det er lækkert. Lad os se. Hold da op, hva? Så skal vi rigtig hygge. Jeg tror så meget, at vi har hver vores badeværelse. Nej, hvor fint. Vi har fået vores mad. Længe ventet mad på Copenhagen Café her i Shanghai. Vi har alle sammen bestilt rugbrød og surdejsbrød. Ja. Og vi har fået noget ost og hindbærmarmelade og sådan noget. Vis blokken til. Og så er det dine arme. Hvad tror I prisen bliver? 5 millioner. Nå, jeg tænker danske. Nå, 1500 danske. 600 kroner? And the like 300. Yes. Jeg tror, det bliver omkring 12-1500. Jeg tror også, det bliver 1500. Okay, ja. Da hun sagde 5 millioner, så tænkte jeg 2.300. Er det rigtigt? 2.285. Okay, god. Viseportion. Ja, Louise får Hun et sagde tøj. 600 kroner. Hun spurgte også flere gange, det kunne man også se på det ene klip. Sådan, er I sikre på, at I vil have det her? Fordi Ja, det er dyrt. Det er dyrt. Og handlet til virkelig mange dage. Og det er jo både morgenmad, middagsmad og aftensmad. Ja. Så det er i stedet for at spise ud ved hvert måltid, som vi har gjort de sidste par dage. Vi har endelig fået et køleskab, så det skal sgu udnyttes. Og fryser, vi købt is. Ja. Hej! Så har vi handlet ind til nytår. Vi har sgu få et gæste. Hej! Hej! Danmark. Hej Bauer, Anne. Hej mor. Hej alle sammen i Danmark. Hej, vi er kommet til Bali Macau. Der er besøg hjemmefra, og vi er kommet i byen.